den her løbetur, vi løb, den var fra Amagerhof, altså hotellet der, og så op til Sundblik, som er en af de her mange tinder, der er i området. Og det er fra 1600 meter over havet til 3100 meter over havet. Men så med en lille smule nedløb og sådan noget, så bliver det til i alt 1600 højdemeter.